I en tid, hvor stort set al musik streams over en smartphone og ud på et par trådløse høretelefoner. Alt imens man hastigt prøver at nå sin næste bus eller tog, skal skifte sang på musiktjenesten, samtidig med man også lige skal tjekke sine sociale medier. Eller hvor baggrundsmusik streamet på en Bluetooth-højtaler eller på et anlæg er de eneste gange, du rent faktisk hører musik, fordi du skal have gæster. Men du har mere travlt med at samtale, end at lytte til musikken. Så kan der blive brug for lige at stoppe op en gang og tage en dyb indånding. Sæt sig ned, tjek helt ud af telefonen og så bare fordyb sig. Hvis du har det på samme måde, så kan det være, at en pladespiller er den rigtige løsning for dig. Og den første, vi skal kigge på, er den her. Argon Audio TT. En fed entry-level pladespiller, som tilbyder virkelig god lydkvalitet til prisen. Født med indbygget forforstærker eller rear-forstærker, så kan den sættes til alle anlæg eller aktive højtaler, der har en analog indgang. Vær dog lige opmærksom på, at hvis du sætter den til et anlæg, der har en dedikeret pladespillerindgang, så skal du lige bypasse den indbyggede forforstærker i pladespilleren, så ikke du får forvrængning i lyden. Hvilket du gør på betjeningsknappen omme bag pladespilleren. Den er også super nem at betjene. På plinten der sidder der to drejeknapper. En for tænd-sluk og en for valg af hastighed, så du kan skifte mellem 45 og 33 omdrejninger. Så fås den i ret mange fede farver og finish, så om du er den klassiske type, der godt kan lide et træluk eller en helt klassisk sortfarvet pladespiller, eller du måske godt kan lide at skille dig lidt ud med en lidt anderledes farve, så findes der helt sikkert en TT-pladespiller til dig. Da det er en budgetvenlig pladespiller, er der altså også sparet nogle steder, og på Argon Audio TT, der har du ikke mulighed for at stille på anti-skating. Anti-skating er en indstilling, der modvirker tonearmens tendens til at trække ind mod midten, men i stedet for tvinger den til at forblive stabil i sin position. Pickuppen er en Audio Technica pickup, og som passer rigtig godt til den her pladespiller og dens mangel på anti-skating. Og det betyder altså, at pladespilleren alene kan indstilles ved at stille på nåletrykket. Pladetallerkenen er super let og er lavet i aluminium, som har en tendens til at synge lidt med, og kan altså fremprovokere nogle uønskede resonanser. Det betyder altså ikke, at du hører kirkeklokker, når du hører musik på pladespilleren. Det er egentlig bare et udtryk for, at jo mere lyddødt et materiale kan være, jo mere ren bliver lyden på en pladespiller. Så på trods af det, så får du altså i en Argon TT en super velspillende pladespiller, uanset om du er nybegynder eller bare er i markedet for en prisvenlig pladespiller, som tilbyder super god lydkvalitet. Vi bliver lige i Argonland lidt endnu, for med den næste pladespiller er det blevet tid til at kigge på Argon Audios TT4. TT4'en har alt det, som lillebror TT ikke har. Plinten, som er bunden på pladespilleren, er for det første tykkere, tungere og står derfor meget mere stabilt på flader. Tonearmen på 8,8 tommer er lavet blandt andet i kulfiber, og så er den født med Argon Audios ATS-teknologi. En forkortelse, som står for noget så vildt som Anisotropic Torsion Stabilizer. Det gør altså, at du her har at gøre med en tonearm, som er ekstrem lyddød, og som eliminerer stort set alle uønskede resonanser. Ligesom det er tilfældet med Argon Audio TT, så er TT4'en også født med en indbygget forforstærker eller rearforstærker, bare langt bedre. Den kan sluttes til og fra efter behov. Pladetallerkenen er tungere og dermed mere robust. Og så er den altså født med en pickup fra Danske Ottofon, en 2M Red, som komplementerer pladespilleren super godt. Man kan vælge at opgradere det til f.eks. en 2M Blue fra Ottofon og dermed få mere ud af pladespilleren. Den er på alle ledere kanter en kæmpe opgradering, og sammenlignet med lillebroren, så får man rigtig mange fede features og en ægte hi-fi pladespiller. Og det har da også kastet en Eisa Award efter sig. Betjeningen på pladespilleren er faktisk endnu nemmere og mere simpel i forhold til lillebroren, da der kun sidder én drejeknap. Midterpositionen er slukket. Drejer man den til den ene side, er det 33 omdrejninger, og drejer man til den anden side, er det 45 omdrejninger. Jeg vil ikke sige, at der som sådan er nogen begrænsninger på Argon Audios TT4, da den tilbyder rigtig mange lydmæssige og akustiske fede løsninger. Men der findes selvfølgelig pladespillere, som er endnu mere kompromisløse, når det gælder materialevalg og teknologier, i jagten på at få gjort pladespilleren endnu mere lyddød og dermed mere ren at lytte på. Hvis man er virkelig nørdet og passioneret omkring pladespillere, og kun vil have den helt rene vinyllyd, som den er tænkt og trygt, så kan det være, at den næste pladespiller er noget for dig. For når det kommer til pladespillere, hvor jagten på at få elimineret al støj og kompromilløshed har en større prioritet end selve designet, så er der altså ingen, der gør det som MoFi. MoFi, som også har rødder i musikproduktionsverdenen og som har stået for en lang række specialmasterede vinyludgivelser, har i over 50 år været førende inden for musikindspilning i høj kvalitet, både digitalt og analogt. MoFi Electronics har udviklet den her pladespiller Studio Deck. En kompromilløs pladespiller, der skriger lækker lyd bare ved at kigge på den. Du får en super stabil pladespiller på 8,6 kilo.
Og i modsætning til Arca-modellerne, så får du i StudioDeck ikke en aluminiumstallerken. Nej, her får du til gengæld en knap 2 kg tung pladetallerken, lavet i et lydfødt materiale, man kalder delrin-polymer. Prøv lige at lytte en gang her. Der er ingen resonans eller medsyngenhed fra tallerkenen, og du får derfor en meget mere direkte og ren lyd, når du spiller vinyl. Den er født med en 10-tommer tonearm, som blandt andet er med til at sikre stabilitet omkring sporingen af den. Og med StudioDeck har du altså også valget og muligheden for at få den udstyret med MoFi's egen pickup, nemlig MoFi's Studio Tracker, for maksimal performance. Motoren er mekanisk isoleret, og det gør altså, at vibrationer ikke kan nå op til nålen og derved påvirke lyden negativt. Udover det, så står den altså på 4 af MoFi's egen vibrationsabsorberende dæmpefødder. Det eneste minus, der er at sige omkring den her pladespiller, er måske, at den er lidt stor i det i forhold til Arca-modellerne, og så manglen på en indbygget RIA-forstærker. Men så igen, en pladespiller i den her kaliber og i det her prisleje, der er det faktisk ikke et minus med mangel på indbygget RIA-forstærker. For her er det kun en fordel at tilkoble den til en ekstern RIA-forstærker, og det vil jo være nærliggende at kigge på MoFi's egne RIA-forstærker, som er skræddersyet til pladespilleren. Men du kan selvfølgelig også tilkoble andre RIA-forstærkere fra andre brands. Som rosinen i pølseenden er det værd lige at nævne pladespilleren fra Denon, nemlig den, der hedder DP450. En minimalistisk designet pladespiller, som tilbyder semiautomatisk start-stop-funktion, men ydermere er den faktisk født med USB-tilslutning. Og det gør altså, at du kan overføre dine yndlingsplader fra vinylen og over på din PC eller NAS-server og gemme den digitalt. Her var der altså tre pladespillermodeller, som alle er rigtig gode bud i deres respektive prisklasser, taget deres fordele og begrænsninger i betragtning. Vi har mange andre pladespillermodeller i HiFi-klubben, så jeg vil anbefale dig, at du kigger ned i en af vores butikker, og så er jeg sikker på, at der også findes en pladespiller, der opfylder dine behov. Pladespilleren er død er en af de sætninger, jeg har hørt allermest i min tid i HiFi-klubben, men ikke desto mindre, så lever de altså i bedste velgående. Vi ses!